Mod. Hvad skal til for at aktivere dit mod? Er det noget udefrakommende? Er det et dødsfald? En kritisk sygdom? Hvad skal til for at aktivere dit mod? Mod er noget, der først kommer, når man har gjort det, man ikke tør. Sådan har jeg i hvert fald selv oplevet det rigtig mange gange, når jeg er sprunget ud i noget, og har været helt vildt bange, og så har gjort det alligevel. Og bagefter så har jeg bare følt mig helt vildt modig. Men ikke inden, der var jeg mega bange og mega sådan, hvad kommer der til at ske? Men på den anden side, man er nødt til at springe ud i det. Fordi man kan også sidde hjemme og dø i stuen, så hellere, mens man er i gang med at opleve noget. Hvis det er det værste, der kan ske, så hellere komme i gang, mens man kan. Det gælder om at holde ud til at være i tvivlen, eller i usikkerheden, mens man bevæger sig ud i det, man ikke tør. Så tvivl og mod, det hænger sammen. Det er helt normalt. Føl frygten. Gør det alligevel. Nogle gange så er man nødt til at bryde sammen for at bryde fri. Så man skal ikke være så bange for et sammenbrud. Ofte så holder man så meget sammen på sig selv for ikke at falde fra hinanden. Men ved du hvad? Fald fra hinanden. Og langsomt så samler man sig selv op igen og kommer videre. Og brikkerne bliver måske lige rystet lidt og lagt på en bedre måde. Det er ikke farligt at bryde sammen. Det er ikke farligt at græde og komme helt ned i bunden af den sorte boks, som jeg plejer at kalde den, når man ligesom skal finde ud af, hvorfor er jeg egentlig crashet, hvorfor er jeg væltet. Det gælder om at finde ud af det og blive klogere på, hvad var det, der gjorde, jeg endte her, og hvordan kan jeg lære af det. Og når jeg siger, at lige meget hvad der sker, så klarer du den, så betyder det jo ikke, at man ikke bliver indimellem helt vildt ked af det, eller rundt på gulvet og lige ved at opgive og synes, det er bare for meget. Men det betyder, at man klarer den, for du er her jo endnu, så du har klaret alting indtil nu. Det har været op ad bakke indimellem, men sådan er livet, og man skal bare blive ved, fordi hvad er alternativet? Og man lærer noget hver eneste gang. Når jeg render ind i nogle bøvl eller noget udfordring, og jeg siger, hvor er det irriterende. Men alligevel, bagefter tænker jeg, det var derfor, jeg lige skulle deromkring, eller det var derfor, jeg ikke kom den vej, jeg egentlig gerne ville, eller det var derfor, jeg ikke fik det job, eller den kæreste, eller hvad det nu var. Det var fordi, jeg skulle noget helt andet. Og hen ad vejen, så giver det mening. Det gælder om at holde ud til at være i tvivlen, eller i usikkerheden, mens man bevæger sig ud i det, man ikke tør. Så tvivl og mod, det hænger sammen. Det er helt normalt. Føl frygten. Gør det alligevel. Finde vej i tvivlen. Når man famler sig lidt frem, det gør ikke noget. Bare fortsæt. Bliv ved. Du skal nok komme frem. Mod ændrer og udvikler sig undervejs. Som du kommer frem i det, du ikke tør, så lærer du noget. Der findes ikke fiaskoer, der findes kun erfaringer. Så lærte du skulle ikke det så meget derover, du skulle måske mere herover. Så bliv ved. Prøv igen, prøv igen, prøv igen. Det kræver tit mange ting at gøre det og nå dertil, hvor man gerne vil. Og man kigger ud på de andre ting. Det er så nemt for dem. Nej, det er ikke. De har også været der. Man har også gået vejen i ikke at ture. Så bare bliv ved. Gør det. Som den kloge Kierkegaard sagde, livet leves forlæns, men forstås baglæns. Og det er noget af det, man finder ud af med alderen, at det er han fuldstændig ret i.